Hvad synes I? Er den for prangende? Intet er for prangende for jer, høje dronning. Hvis det var op til mig, Eders Majestæt, så ville jeg så langt foretrække at se jeres smukke ansigt. Så er det jo ikke maskerade. Nej, det har I ret i, Kørbits. Jeg ved det. Jeg er blot så fascineret af Eders skønhed. Jeg kan aldrig få nok af den. Jeg vil ønske, at jeg kunne leve med den hver dag. Leve med hvad, kaptajn Lykke? Den gode kaptajn Lykke ønsker at få dronningens tilladelse til at anholde om Julie Parsbergs hånd. Det er profekto en glimrende idé. Vi har også min velsignelse, kaptajn. Og min? Naturligvis. Ja, frøken Parsberg er en meget smuk kvinde, og har alt for længe været alene. Jeg takker hjerteligst, Eders Majestæter. Jeg har slet ikke lagt mærke til noget. Noget, som er forandret her i værelset. Du har jo fået sat nye paneler op, hva'? Frederik, det er de samme gamle paneler. Nej, se dig nu rigtig omkring. Ja. Jamen, det er jo dig. Åh, min kære Sofie. Ja, er det ikke fantastisk? Fantastisk. Det er imponerende. Og i sandhed en overraskelse. Ja. Jeg har ikke bemærket det mindste. Ikke engang lugten af maling. Nej, der kan du bare selv se. Du har haft alt for travlt. Så sandt, min ven. Så sandt. Jeg har forsømt dig i denne tid. Nu skal det også være slut. Nu lukker vi 2 vinduer op. Vinduet? Hvad mener du? Kom med ovenpå. Det er helt utroligt så glade, de er. Ja. Og det er grunden til, at jeg har aflyst ballet i aften. Har du aflyst ballet? Det sømmer sig ikke for os at holde fester for alle, nu hvor landets borgere hylder os. Enevælden er blevet styrket, fordi vi blev i vores rige og kæmpede. Danmark har tabt. Vi har vundet. Vi kan føre Danmark til sejr igen. Jeg elsker dig, kong Frederik. Hvor har jeg ventet længe? Det er ikke lidt. Når man hver dag ser, hvordan dronningen tilbedes af Kørbits og Kaj Lykke. Er det kun dronningen, der tilbedes? Hvad mener du? Han er jo flot. Kaj Lykke. Jeg har set, hvordan han kigger på dig. Sådan kigger han på alle kvinder. Så er han jo adelig. Jeg har ikke andet end den gård, som kongen gav mig. Det er svært for mig at forestille dig som gårdejer. Du er kriger. Min kriger. Nå, jamen så lad os gå i krig. Herr Poulsen, kongen ønsker jeres tilstedeværelse.
har besluttet os for at møde Carl Gustav under 4 øjne på Frederiksborg Slot og vise ham, hvordan man taber med værdighed. Vi ønsker, at du skal være med i vores eskorte til Hillerød. Det vil være mig en ære, Eders Majestæt. Kaptajn Lykke vil sætte dig ind i vores planer. Snakke med jer. Hvem er hun? Kommer jeg til. Sag af stor vigtighed for jer, lille frøken. Sig, hvad hun har at fortælle. Og gå så. I kan sikkert ikke huske mig. I var kun et barn. Jeg husker jer tydeligt. Så til sagen. For mange år siden var jeg i feste hos jeres store søster på Jungshoved Slot. Min ulykke var, at jeg blev med barn, så jeg blev kastet på porten. En skæbne, som I nemt kan få, hvis ikke vi to kommer til en forståelse. Hvad mener hun? Jeg går ud fra, at I har hørt om Palle. Palle? Den lille lyslokkede dreng fra Jungshoved. Den forældreløse dreng, som Anne-Marie og Svend Gynge har taget til sig. Det er, hvad man siger. Jeg kan virkelig ikke se, hvad det kommer mig ved. Nej, det tænker jeg nok. Men det kommer hun til. Her er beviset på, at Palle er Svend Gynges søn. Hvem er Bodil Ebbesdatter? Mig. Jeg er Bodil Ebbesdatter. Eller den, de kalder Kulsoen. Kulsoen. Er Palle hendes og Svend Gynges søn? Ja, men Svend ved ikke noget om Palle endnu. Og Svend? Svend var skam en dejlig mand. Ingen vil tage hendes ord alvorligt. Og hvorfor skulle jeg tro, hun taler sandhed? Jeg ved, at jeres søster Else Parsberg vil tage det meget alvorligt. Og der er sikkert også andre. Tro mig, Kai Lykke for eksempel, som jo i sin tid fandt Svend knælende for jeres fødder. Jeg forstår. Og hvad kan forhindre, at disse oplysninger kommer videre? Jeg er ikke urimelig. Skal vi sige 10.000 rigsdaler. Og så vil hun tige og give mig kirkebladet. Så er det jeres. Så snart jeg har de 10.000 rigsdaler i min hånd. Og uden det vil hun ikke kunne afpresse mig. Giv mig det kirkeblad! Giv mig det! Hvis blokken I selv hælder det.
min bøg her. Kom til at betale med dit liv i Babelson. Svend, jeg er så forvirret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tænke og føle. Jeg er ked af, at du måtte opleve det, min elskede. Men jeg håber, du ved, at hun havde forfalsket det papir. Hun var kun ude på at presse penge af dig. Ja, selvfølgelig. Men det er ikke det. Det er ligesom... Det hele er anderledes nu. Før tænkte jeg ikke over tingene. Over fremtiden. Der var nok at tænke på med krigen. Og vores kærlighed gjorde den tålelig. Det kan vi da også bygge vores fremtid på. Hvis du altså stadigvæk elsker mig, Julie. Det ved du, jeg gør. Det vil jeg gøre, så længe jeg lever. Kan du ikke se? Måske det er en umulig drøm. Svend, jeg er så forvirret. Mener du, det er måske ikke længere nok, at vi elsker hinanden? Ja. Vi kan jo heller ikke blive ved med at mødes i det skjulte. Dronningen ønsker, at jeg skal forloves med Kai Lykke. Ja. Det måtte jo komme. Jeg ved også godt, at jeg aldrig rigtig kan blive accepteret af din stand. Din søster kan ikke lide mig. Hvad har jeg tilbydet? Jeg er skytte. Og jeg vil altid kun blive betragtet som sådan. Selvom jeg har kongens gunst. Og en gård. Men du er jo ikke født til at være gårdmandskone. Jeg kan forsøge. Hvem siger, du behøver på Højgården? Du kan sælge den og købe et hus her i København. Jeg er en gift mand. Min elskede, vi må aldrig skilles. Det bliver dejligt at komme ud på landet igen. Med det her er jeg sikker på, at Ingers far giver mig sit ja. Selvfølgelig gør han det, i. Held og lykke. Vi ses ved Jungshoved. Ivan! Rum, sæt oplæg. Kongen til af. 1, 2. Ja! Op med humøret. Det tillader vi svensker kongen for bare. Eskorte!